Hej og velkommen til Privat Rejsekonsulent. Jeg sender her fra Københavns Lufthavn, og jeg har 5 gode rejsetips, jeg gerne vil give videre til dig, når du skal ud og flyve. Det første rejsetips er, når du nu skal ud og flyve, så er det vigtigt, hvis det er muligt, at du tjekker ind hjemmefra. Du tjekker ind på din computer, fordi det sparer dig for tid, når du kommer herud, så skal du bare gå direkte til bagagedrop, hvis du har bagage med. Og hvis ikke, så kan du gå direkte til security, når du ankommer ude i lufthavnen. Det var tip nummer 1. Tip nummer 2, når du tjekker ind på nettet, så er det en rigtig god idé at tage et screenshot på din mobil, hvis det er det mobilen, du har tjekket ind på. Fordi så har du boardingpasset og med boardingnummer og det hele. Så hvis der ikke er noget internet, når du står ved security, det oplever jeg ofte, så har du det her screenshot, du kan bruge i stedet for. Så derfor er det tip nummer 2. Tag et screenshot af din check-in, når du har tjekket ind online. Hvis det nu er, at du tjekker ind på gammeldags manér og får et papir boardingpass, som her, og du har lyst til at poste på de sociale medier, så er det rigtig vigtigt, at du dækker nogle informationer til, der er på boardingpasset, fordi det er usmart, hvis de kommer ind. Og de informationer, du skal dække til, nu går jeg lige tæt på. Det er for eksempel, der er sådan en barkode heroppe. Den skal du dække til. Den må man ikke kunne se, fordi der kan faktisk være en masse informationer om din adresse, din personnummer, alle informationer, som du ikke ønsker, at fremmede skal have fat i. En anden ting, du heller ikke skal, det er dit bookingnummer. Det heroppe skal du dække til, ligesom jeg har gjort. Og den sidste, det er dit ticketnummer. Det her, det er informationer, som tyvene desværre kan bruge, hvis det er, at de har lyst til at finde ud af, hvem er du, der skal ud at rejse, står dit hjem tomt eller det. Så det er en rigtig god idé at dække dem til. Og det fjerde tip, det er, når du skal ud at rejse, så er det en rigtig god idé at tage en fotokopi af dit pas. Af der, hvor billedsiden er, dit pasnummer og dit kreditkort og andre vigtige ting. Og gemme det derhjemme ved noget familie, eller scanne det til dig selv og sende det på en mail til dig selv, så du har det i tilfælde af, at du skulle miste dit kreditkort eller dit pas eller noget. Så har du pasnummer, kreditkort og alt, hvad du skal bruge, har du de informationer. Så du har tip nummer 4. Tag en kopi af dine personlige vigtige ting og efterlad det derhjemme ved nogen af familien. Eller send det til dig selv i en mail, så du har det på den destination, du skal. Det femte og sidste rejseråd, jeg vil give dig her fra Københavns Lufthavn, det er, når du skal ud og rejse, så husk også på din håndbagage. Så løfter jeg lige op, den er lidt tung. Og komme. Et navneskilt. Et navneskilt, hvor der står din adresse og det hele. Fordi skulle du være så uheldig at miste din bagage, jamen så er det rart, at den kan komme tilbage til rette ejermand. Fordi der er navn og telefonnummer på, gerne din mobilnummer, sådan, så de kan kontakte dig. Så det var de rejsetips, jeg gerne vil give dig her fra Københavns Lufthavn. Og når du skal ud og rejse, så husk, det smukkeste, du kan iføre dig, det er et smil. Smil til verden, når du skal ud og rejse. Smil til dit check-in-personale. Smil til security. Smil til dine medpassagererne. Smil til stewardessen. Så bliver det en meget behagelig rejse, både for dig selv og for alle andre, der møder dig. Og husk, som privat rejsekonsulent elsker at sige, at rejse er at leve. Så lev livet. Og planlæg og bestil din næste ferie nu. Ha' en fortsat god dag. Hej.